Nej. Vi skal lave den der. Elok. Vi har fået nogle spørgsmål sendt ind. På formspring. Og vi har bare taget sådan lidt, hvad hun har fået og hvad jeg har fået. Vi har fået et, hvor der står, har du nogensinde kysset en dreng? Ja. Ja, det var det. Så har vi fået et, hvor der står, har I været på ferie sammen? Ja. Vi har været i Jylland. Ja. I sommerferien. I slutningen. Var det ikke det? Jo. Så har vi også fået et, hvor der står, bruger I make-up hver dag? Ja. Ja, det gør vi. Eller det gør jeg. Maybelline. Eller Mac. Hvad er det? Mac? Altså, jeg vil sige begge ting. Mac vil jeg faktisk sige, fordi det er lidt visuelt. Ja! Nej! Nå, næste. Racister. Jeg er i hvert fald ikke racist. Nej, det er jeg godt nok heller ikke. Jeg har mange veninder og venner, som er... Har en anden etnisk baggrund. Ja. Halskæde eller armbånd? Nej. Hænge eller sidering. Og det er helt klart sidering. Jeg vil sige hængeøring. Jeg kan sove med dem og det. Ja. Og jeg kan tage dem ud. Kan jeg ikke. Nå. Halskæde eller armbånd? Jeg vil sige halskæde, fordi armbånd, man kan ikke skrive i skolen. Så bliver det sådan noget plat. Nej. Altså aldrig store halskæde eller armbånd. Måske sådan en lille... Min hunds navn, eller mit navn, eller... Hvad var det, vi var nødt til? Guld eller sølv? Jeg er ikke klar til sølv. Sølv. Helt klart, jeg har ikke nogen guldsmykker. Nej. Hvis du er til guld, så er det fint, men det er jeg ikke. Det er dumt. Okay, næste. Nej, blush eller bronzer? Jeg vil sige Bronzer. blush. Fordi jeg er ikke så god sådan. Nej, jeg skulle da bronzer. Blush ikke om. Det bliver sådan lidt for Barbie. Eller Bratz. Eller hvad man vil med. Okay, mascara eller eyeliner? Hvorfor er du ikke på det? Jeg vil sige mascara, fordi eyeliner, det bliver lidt for bart, vil jeg sige. Altså, begge dele sammen vel. Ja. Altså, jeg har eyeliner på nu, men det er ikke, jeg har på til hver dag. Jeg vil vise bare mascara. Ja. Foundation eller puder? Jeg vil sige puder. Foundation, det er ikke særlig pænt. En lille smule foundation, Ja. og så bare puder. Ikke særlig meget, fordi så kommer det til at ligne lort. Det er hvad? Lort? Ja. Primer, Primer eller concealer, og det er concealer for mig. Ja, helt sikkert også for mig. Hårlak eller hårmus? Hårlak. Altså hårmus, det er jo nok det, der beskytter håret mest. Men jeg vil tage hårlak, fordi det er nemmest lige at spraye. Krøller eller glat? Jeg har naturlige krøller. Jeg har naturligt glat. Jeg glatter mit hår hver dag, cirka. Så... Jeg krøller nogle gange mit, men jeg er glad for det glat. Okay, lipgloss. Altså, det til fest er det godt. Lipgloss eller læbestift. Og lipgloss bliver klistret sådan, så læbestift. Altså lipgloss, det bliver klistret, men jeg synes bare, det er pænere end læbestift. Mørk eller lys nærlak? Jeg vil sige. Altid mørk. Med mange farver, vil jeg sige. Det er altid flot. Lyshåret eller mørkhåret, drenge? Jeg er lidt ligeglad. Helst mørkhåret, men lyshåret, det er Skår nok. Ja. Bare det lækre. Det var det. Det var, har vi ikke flere spørgsmål. Men I er velkommen til at sende nogle lignende. Så skal vi nok svare på dem en anden gang. Ja. Mm. Hej hej. Hej.